Altså mobning påvirker mennesker fysisk, i hvert fald hvis det foregår over et stykke tid. På børneområdet kan vi se det på den måde, at børn, der rammes af mobning, er mere syge end andre børn. De har simpelthen flere sygedage. Det vil simpelthen sige, at hvis man skulle forklare, hvad det er, de rammes på, så vil jeg forklare det sådan, at de rammes for deres immunforsvar. Hvis et menneske er under kraftig psykisk og social belastning, så bruger du jo rigtig meget energi. Du bruger rigtig mange af dine kropskræfter på, kan man sige, at overleve psykisk og socialt. Og de kræfter kan du tage andre steder fra. Og derfor så bliver dit immunforsvar dårligere, og du bliver simpelthen mere modtagelig over for bakterier. Og på den måde så hænger psyken og fysikken jo sammen. Fysiske, det er jo så simpelthen, at din krop rammes fysisk. Og det er jo det her med, at du er mere syg, føler dig trættere, fordi du hele tiden er anspændt for at undgå, altså du undgår ligesom, at du bliver ramt, ikke? Altså så du er ligesom, man kan sige, at din krop ligesom er i en bue hele tiden, ikke? Og det er simpelthen belastende for din fysik. Man kan godt blive påvirket fysisk, selvom at mobningen rammer en via de sociale medier. Man kunne sige, at den rammer ikke en ansigt til ansigt, men via de sociale medier. Ja, det kan man, og det er de samme fysiske reaktioner, man kan få, fordi man kan sige, at mobningen har jo det samme indhold, selvom det er på de sociale medier. Altså funktionen af mobning er den samme, nemlig at sige til dig, at du ikke er en del af vores vi. Så derfor får du jo også angst, du får jo også anspændthed, du får jo også din krop ligesom gå i en bue, fordi du simpelthen er bange. Vi får tit spørgsmålet, om der er nogen, der bliver stærke af at være igennem mobning, altså ligesom får en slags benzin, en slags drivkraft i livet. Og det vi kan se, det er meget, meget forskelligt. Nogle bærer mobning med sig livet igennem som et ar, som ligesom bliver ved med kan blive ved med at blive revet op i nye sociale situationer. Men andre har andre oplevelser, og der er faktisk nogen, som mener, at når de først ligesom er kommet forbi det, er kommet over det, er i en ny sammenhæng, og hvis den nye sammenhæng er mere positiv, at så kan de bruge det til at være en form for drivkraft. Altså noget med sådan, for eksempel gerne vil vise omgivelserne, at de har altså klaret den. Og det ved vi for eksempel fra nogle skuespillere, der har været ramt af mobning, da de var børn. De forklarer altså, når de bliver voksne, at det er ligesom om, at deres payback, det er ligesom at vise, at de fik succes i livet, og de skal nok vise, at de godt kan klare sig. Og på den måde har mobning været en form for benzin. Men det er jo ikke det samme som at acceptere mobning. Altså det, der kan være faren ved at fokusere på, om mobning kan have nogle fordele for individet, det kunne jo føre til, at man ligesom tænkte, nå ja, hvad du ikke dør af, bliver du stærkere af. Og der vil jeg sige, som mobbeforsker, at hvis jeg skal kigge på den høj grad af lidelse, der kommer ud af det, så vil jeg til enhver tid sige, at det kan vi ikke moralsk leve med i vores samfund. Så selvom der skulle være nogle enkelte, for hvem det er en drivkraft, så vil jeg alligevel sige, at vi er forpligtet til, at vores skoleelever får den bedst mulige tolerante skoletid.